Holder rigtig, rigtig godt fat i den. Men vi skal godt blive enige om, at Kasper Hvidt tager den bold her og kroner en meget, meget stor tilbagevending i det danske mål med at tage det straffekast her, der stadigvæk holder Danmark ind i EM-turneringen. Og så skal Hans Lindberg og Anders Hækker sørge for at få reposterne det ude på kanterne. Kom nu, Kasper Hvidt. Ja! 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 Ja, ja, ja! Kasper Hvidt redder! 25 sekunder igen! Og nu skal der jo virkelig ro på. Ro på! 20 sekunder! Kasper Hvidt, du skal ned i dit mål. Ej, hvor er det vildt det her. Kasper Hvidt, du skal ned i dit mål. Hvad gør Danmark? 10 sekunder igen. De kører bare bolden stille og roligt rundt. Ikke noget med at gøre noget. Thomas Mogensen. Og der er fløjtet på straffekast. Det er straffe til Danmark. Vi får uafgjort mindst. Sådan. Ja! Og der er chance for semifinale. Endnu et solidt, tykt kapitel om Norge. Og det der med kun lige at nå til grænsen, men aldrig komme videre over. Den der grænseoverskæring, det er jo den, der hedder de rigtig, rigtig sjove kampe. Det kan blive til en dansk sejr. Anders Hækker overfor Steiner Ege. Det er helt tosset det her. Men hvor er det fedt. Og hvor er det lækkert, det er Anders Hækker. Danmark vinder 24-23. 2 point på kontoen.